Hvad fanden er det, du hedder? Phil? Hvad? Hvad er det, du hvorfor laver du ikke map? Du er på kameraet nu. Det er for sent. Lidt... Hvad? Ja, det er alle mine er det ikke dig, der er mest interesseret? Jo, også det. Der er det brød eller mod?